så er der udsalg hos Kop & Kande. Godt kram, du kan bruge igen og igen. For eksempel en kniv fra Global til 299,95. Du sparer op til 470. Eller 5 Oral-B børstehoveder til 99,95. Spar 70. Eller noget helt andet, så spørg og få svar hos Kop & Kande.